Selv i en travl hverdag er det et meget nemt valg. Jeg vælger økologi for vores sundheds skyld. Frugt og grønt, der er fri for pesticider og sprøjtegift. Økologi er bedre dyrevelfærd, større biodiversitet og en renere jord til fremtidige generationer. Når jeg kommer hjem, snupper vi af og til en lille is. Den er altså ikke økologisk. Jeg kan jo ikke redde verden helt alene.